Ja, Ingvar Nørgaard, du laver byture til fods. Ja, der er kommet et samarbejde i stand for 5 år siden mellem aktivitetscentret Kildebakken og så mig som frivillig. Og baggrunden er jo, at vi står i Kildegade ud for nummer 23, og den flotte bygning, vi har bagved, det er en bygning, der er opført i 1912, og fra starten var der næsten 50 værelser til beboere, men det der med alderdomshjem, det gik af mode i slutningen af 80'erne, og lejlighederne var ikke længere tidsvarende, så alderdomshjemmet blev lukket, og i stedet for så blev huset ombygget til moderne, ældrevenlige boliger. Og det er sådan, at det har fungeret nu i 25 år. Ved ombygningen blev der plads til et aktivitetscenter i den nederste etage med kantine og køkken og en stribe lokaler til interessebetonede aktiviteter. Og hen over vinteren, der myldrer huset med mennesker, der deltager i mere end 25 forskellige aktiviteter. Og der er liv og glade dage. Men der er hvert år en periode om sommeren, hvor aktiviteterne er lukket, fordi der har de, der kommer i aktiviteterne, andre gøremål. Og så bliver det generelt lidt stille i huset. Men for 5 år siden, der blev der efterspurgt en eller anden form for aktivitet, der ligesom kunne fylde tomrummet ud i sommerperioden. Og der var et par stykker, som var med i aktiviteterne, som vidste, at jeg var aktiv i Dansk Vandrelag Horsens med vandreture. Og så blev jeg spurgt, om jeg var interesseret i at lave korte historiske byvandringer. Og det er så endt med, at vi nu for 5. år laver korte historiske byvandringer hver onsdag kl. 14. Og starter de byvandringer her ved Kildebakken? Ja, det er jo sådan, at det er aktivitetscentret Kildebakken, der står som arrangør, og jeg er frivillig. Og så er det jo beboere i lokalområdet, som vælger at troppe op, og vi er i reglen en lille flok på 10-15 personer, som går en tur på 1,5 til 2 timer. Og det er som sagt hver onsdag eftermiddag med start kl. 14. Og hver gang har jeg en forskellig tur og med forskellige temaer. Og på den måde så kommer vi rundt i det meste af byen. Vi har været ved Nørrestrand, vi har været på Spedalsø Torv, vi har været ved havnen, og vi har været i nærheden af fængslet, og i morgen der skal vi i Vitus Park og høre lidt om ham. Og på den måde så går der lidt en 3-4 måneder med de her historiske byvandringer. Ja, måske kan du vise os et par af de steder, hvor du sommetider stopper op med sådan en flok interesserede og fortæller. Ja, lad os gå en kort tur rundt og så gøre stop ved torvet og ved pakhuset på Boulevarden. Det vil vi gøre. Vi er kommet til torvet, og udgravninger viser, at der har boet mennesker her i flere tusinde år, og det har været byens absolutte centrum. Og det er ikke tilfældigt, at man i 1200-årene byggede en kirke på stedet, og kirken bagved, Vor Frelsers Kirke, stod færdig i 1225, og samtidig med, at kirken her blev bygget, så var der et munkekloster uden for byen, og den munkeorden ville ikke stå tilbage for kirkebyggeriet her på stedet, så samtidig lagde de planer, og det lykkedes dem at opføre en tilsvarende stor kirke få 100 meter herfra, Klosterkirken, som stod færdig i 1260. Og
Klosterkirken er i størrelse og i indretning og i udstyr lige så imponerende som Vor Frelse Kirke her på stedet. Så det er lidt specielt, at byen har 2 store kirker med få 100 meters afstand. Udover det, ja, så kan man jo starte byens historie herfra. Hvis man ser på et bykort fra 1500-årene, så havde byen på daværende tidspunkt en udbredelse, som var hegnet ind af Bygholm Å mod syd, af Rådhusgade og Nørregade og Havneallé. Og inden for den bymur og inden for åløbet, ja, der levede og boede folk, og de boede tæt. Så der var både huse til almindelig beboelse, men udover det, så var der også bøndergårde, som var bygget her inden for bymuren. Og når kreaturer og folk skulle ud og arbejde uden for bymuren, ja, så drog man afsted om morgenen og kom først hjem sent på aftenen. Og det var den måde, at byens liv foregik på. Undervejs og senere i 1600- og 1700-årene, der opstod der en livlig handel, og byen er kendt for at have haft mange rige og driftige købmænd, som primært har slået sig ned på Søndergade og her i Midtbyen og drevet deres handel herfra. Men det, som var det afgørende, det var, at de kunne benytte Horsens Fjord og Åhavnen til sejlads, således at de kunne hente deres varer hjem fra hele verden. Og det kan vi se på, når vi kommer ned til Åhavnen, og hvordan handlen og livet er foregået dernede. Så er vi på Åboulevarden, Ingvar. Her tager du jo altså også gruppen med hen. Ja, fordi det er jo en god historie at komme på Åboulevarden. Når man tænker på, at for mere end 100 år siden, der løb Bygholm Å ned gennem området her. Og når man ser tilbage på historien og købmandshandlen i 1600- og 1700-årene, så var åen og havnen meget vigtig. Og parkhuset, vi ser bagved, det er det bedste bevarede hus, som har ligget på kanten af åen. Der skete bare det i slutningen af 1800-årene, at folk, der boede i byen, i de gader og stræder, som går fra Torvet og fra Søndergade og ned mod åen, at de kylede deres affald ud på gaden, og næste gang der kom et kraftigt regnskyl, ja, så blev affaldet vasket ned af bakken og ned i åen, og med tiden så var åen efterhånden blevet byens stinkende kloak. Og det var hverken byens befolkning eller politikerne der særlig begejstrede for, så man besluttede omkring år 1900, at et åforløb, som ligger sydligere end det her, skulle være hovedløbet efterfølgende, og så endte det med, at man kastede åløbet her til med jord og anlagde en vej og en park, således at det udgjorde en helhed efterfølgende. Senere i 60'erne, da de fleste familier fik biler i deres private husholdning, ja, så blev Åboulevarden ændret til en bredsporet kørevej og med parkeringspladser, fordi det var vigtigere end park og træer. Men ellers er det jo sådan, at havnen har været vigtig også, og det hus, som vi i dag kender som Jensens Bøfhus, det var i 1800-årene toldbåd, og der var ingen, der passerede toldbåden, uden at de måtte af med en skilling. Men efter at åen var kastet til, og indehavnen var etableret, ja, så kom der endnu mere trafik til Horsens.
Og toldboden var for lille, og omkring 1910, der hyrede man 2 stjernearkitekter til at tegne en ny toldbod og et nyt pakhus, som i dag er bygget på havnetrækket. Toldbåden blev tegnet af Hack Kampmann, og pakhuset, det 5-kantede pakhus, som vi kalder det i dag, blev tegnet af Viggo Nord. Og i dag der er begge ejendomme i privat eje. Toldboden ejes af Bestseller-koncernen, og pakhuset ejes af Casa-koncernen. Og i det hele taget, så er der de senere år sket en kraftig og stor udvikling på havneområdet, hvor man nu ser, at erhvervshavnen, industrihavnen, viger længere og længere mod syd til fordel for nyt boligbyggeri og nye projekter på Nordhavnen. Så hvis vi ser en 10-15 år frem i tiden, så har vi en helt anden skyline omkring havnen, og vi vil opleve, at erhvervsdelen vil blomstre i den sydlige del af havnen.